Flot. Tak. Jeg kommer herop, og så tager jeg på tog her. Så trækker jeg med hele vejen der lige og ryger ud her. Ja. Og hvor er det, du kalder ham? Hvor er du, da du kalder Jeg ham? var her. Er du der? Jeg er her. Han er der? Han kom her lige uden det var anker. Jeg kalder ham. Ja. No problem, så Så der er ingen tvivl om, at han gør det forsætligt? ja, jo, forsætligt. Han er god lige her tog. Ja. Carsten ringer til mig og fortæller, at der er en hollandsk bomtravler, der har taget hans snorvad og en stor del af hans tog. Og han har snakket med døgnvagten i fiskerikontrollen, og de synes ikke rigtigt, det er deres spor. Så han har brug for hjælp til, hvordan vi får kontakt til myndighederne. Jeg ringer så til politiet i Nordjylland og spørger, hvad gør vi i sådan en situation her? De siger kort og godt, jamen skriv en anmeldelse, beskriv sagen, så skal vi nok tage sagen op. Og det gør de også. Næste dag kommer de herned på stranden og laver en afhøring af Carsten, som beskriver det, og så laver de en afhøring af mig, som er den, der anmelder. Så siger de, nu afhænger det jo af, om vi så kan finde beviser på båden, om det er Carstens snorvadstog eller andre ting, de her mener, de kommer i land. Ja, der går så jo et par døgn, inden vi kan se, at de vender snuden mod Thyborøn. De ligger faktisk og skraber på pladsen lige indtil til fredag morgen, hvor ved totiden kan jeg se, at nu stikker de sydpå, så jeg skynder mig at kravle i tøjet og tage mit kamera med, for at tage ned og se, om det er det tog, eller der er andre rester, som kan ligesom være bevisførelse for, at det er dem, der har taget Carstens grej. Og da jeg kommer derned, kommer de lige i land, og det første de gør, det er faktisk at begynde at hejse snorvadstog ind på kajen. Og da de har hejst en del af det ind, så tager jeg nogle film og billeder af det og sender op til Carsten. Og Carsten kan hurtigt bekræfte, at det er hans tog. Der er ingen tvivl om det. Altså bomtravlet er jo en stor jernbom, 10-20 meter lang, og mellem slædens 2 midter, der er der så et tæppe af kæder, tunge kæder, som kan grave i bunden, sådan at man kan grave ikke bare den fisk op, som sætter sig i bunden, men også alle de dyr, og det er jo muslinger, og det er orme, og alt hvad der lever der, så de kan ligesom få gravet det op. Ja, konsekvensen er jo, at den bund den er fuldstændig renset for det dyresamfund, som har været der. Og det er gravet så godt igennem og blevet så ødelagt og har været så meget mad og foder til rødspætterne, så efter de har forladt det, så er det simpelthen bare dødt. Du kan jo forestille dig, når sådan en flåde på mellem 10 og 20 bomtravlere har ligget herude hele sommerhalvåret og gravet på de her pladser, så er det faktisk helt ufatteligt, at der er rødspætter tilbage, der kommer ind på sandbunden og ind her, hvor vi ligger og fanger dem. Det er simpelthen en rystende fiskerimetode, som slet ikke burde være i Skagerrak i vores tid. Så kommer der en kølebil fra Urk med meget smukt billede, meget romantisk billede af den smukke by Urk. Så begynder de ellers at laste skivet fisk ind i kølebilen, og det fortsætter time efter time efter time, indtil kølebilen virkelig er trukket helt ned, tynget helt ned i sine aksler. Og imens kommer der ikke en eneste fiskerikontrol og tjekker, hvor mange fisk, der kommer ud af det skiv. Og det undrer mig virkelig, at der ikke er noget som helst tjek på, eller opvejning af, eller måling af, hvor mange fisk,
der er fanget i den uges tid, de har ligget derude, og som så bliver kørt til Holland. Og jeg bliver jo ved, jeg bliver dernede, så jeg lige får tjekket, at det nu også er rigtigt, at der ingen kontrol er. Og til sidst er de færdige, har tømt skibet og lukker lemmene, og han sætter i gang og kører afsted sydpå. Og det gør de for samtlige 3 fartøjer for det her rederi. Hver fartøj fylder en stor kølebil med fisk, så det er rigtig meget fisk, der er gået afsted. Og der er åbenbart ingen kontrol med det. Og kan vide, hvem der har fortalt kontrollen, at det skal man ikke tjekke. For det står i skærende kontrast til alt det, som fiskere i Danmark skal registrere hele tiden. Og der er det, at Center for Bæredygtige Livsformer kommer ind i billedet, fordi der er et eller andet her, som vi trænger til at vide noget om. Er der nogle aftaler, eller hvad skyldes det, at man simpelthen ikke har styr på, hvor meget der bliver brugt af den hollandske kvote, som bliver befisket på de her måder, som er stærkt tvivlsomme miljømæssigt. Altså det, vi har oplevet de her dage, er jo noget, som man ikke skulle tro fandt sted. Altså det er dybt forbavsende for det første, at en skipper, der får at vide, at han nærmer sig en anden mands grej, at han overtræder sølvloven og tager grej med sig. Det er altså, troede jeg, hørt fortiden til. Det næste er så, at fiskerikontrollen ikke tager sig af det, eller at fiskeriinspektionsskibet over i Frederikshavn ikke lige smutter hen. De har 10 timer sejlads, og de 3 bomtravlere lå der i 2,5 døgn og fiskede. Hvorfor er der ikke en myndighed, der griber ind der? Og det næste, det er så det, at de lander det i Thyborøn, og der er ingen, der kontrollerer det. Jeg fatter simpelthen ikke. Jo tættere man kommer på det her bomtravlsfiskeri, jo mere ukontrolleret og uhåndteret og ubegribeligt er det faktisk.